Velkommen til Team Kolekviks rytterpræsentation 2022. Det er en stor fornøjelse at få lov til at hjælpe lidt igennem her. Jeg hedder Jesper Mortensen, jeg er journalist og cykelentusiast, og vi prøver på i aften at få en gang skyld at måske tage en føring og hjælpe jer igennem her. Og lige om lidt, så skal vi se alle rytterne komme op på scenen her, en for en. Men allerførst, så skal vi lige snakke med en mand, som har været med til at lave en god start på sæsonen, kan man sige. Borgmesteren i Skive Kommune her, Peder Christian Kirkegaard, på Danmark Rundt. Det blev jo et af de store højdepunkter i Skive i år. Hvordan tænker du, at hvad skal I have ud af det? Hvorfor har I valgt at få det til byen her? Ja, vi valgt, fordi at for det første, så er vi jo et rigtig cykelengageret folk, der bor her omkring. Og Kolekviks har jo fostret den ene talent efter den anden. Og jeg tror, det er en rigtig stor del af æren for, at vi får en etape og poste Danmark. At vi på en eller anden måde, at de har været med til, at det lykkes, at vi får en hel etape. Netop fordi, at det talentarbejde, som de har stået for, at det vil man også gerne give lidt tilbage fra Danmarks Cykelunion, sådan at man kan se, hvor meget det betyder, at man investerer i og udvikler talenter, og være med til at gøre dem flyvefærdige. Og som sagt, Brian har også lige fortalt her indlændsvis, hvor mange det egentlig er med på World Tour hold i allerede i dag. Så derfor en... Og det skal også siges, at Kolekviks også været med til at gøre en kæmpe indsats til, at vi får løbet her til Skive. Men jeg ser det som for det første det der med en respons på, at vi er sådan en cykelinteresseret egen med en Kolekviks-hold. Men også ser vi selvfølgelig fra Skive Kommune som en rigtig god mulighed for at programmere vores kommune, vores fantastiske flotte egen. Jeg kan bare allerede se de her helikopterbilleder foran mig, hvordan at rytterne er kommet på vejen, og man kan se ud over kysten og langs med hele kystlinjen. Jamen, alle bliver jo begejstret, når de ser de billeder derhjemme. Så du kan også godt se, at nogle af de rytter, vi lige har med lidt for op på scenen, som ligger forrest i det felt, som selvfølgelig kommer igennem Skive, skal køre tre runder ned i midtbyen til sidst. Jamen, det har jeg en aftale med Christian Moberg om, og sådan er det. Altså, så det er en naturlig ting, at det vil være Kolekviks, der fører an, og det bliver en Kolekviks-rytter, der først kører over målstregen ind i Skive. Tak skal du have. Det bliver i hvert fald en super spændende sæson, vi går i møde. Ingen tvivl om det. Lige om lidt, som sagt, så skal vi have rytteren på scenen, men indimellem rytterpræsentationerne, så skal vi lige krydre lidt med nogle hilsner udefra. Og en af de første her, det er faktisk fra en af mine kollegaer. Hej Team Kolekviks, Dennis Ritter fra TV2. Jeg vil bare lige sende jer en hilsen i anledning af jeres præsentation i dag. Jeg glæder mig til at følge jer, også i denne her sæson. Det er en fornøjelse, hvordan I bliver ved med at udvikle jer, bliver ved med at udvikle jeres ryttere, både som ryttere, men også som mennesker. Og det er jo i høj grad også det, det handler om. I er simpelthen en uvurderlig del af fødekæden, som I har været i mange år. Jeg sad lige og kiggede lidt på listen over rytter, I har afleveret til både World Tour Teams og Pro Teams, bare inden for de senere år. Det er jo en lang, flot liste med Anton Charmy, Johan Price-Peitersen, Julius Johansen, Vandal og mange flere. Nå ja, så er der også en, der hedder Jonas Vingegaard, tror jeg nok, som kørte godt i Tour de France sidste år. Det er en flot lang liste, og det er stærkt, I bliver ved. I gør Skive stolt, tror jeg, og I er et aktiv for Skive og omegn. I er et aktiv for Danmark, og I er et aktiv ikke mindst for dansk cykelsport. Så god fornøjelse på jeres videre færd. Jeg ser frem til at følge jer og have en rigtig fed dag til præsentationen. Jamen, tak til Dennis Ritter. Der har været nogle utroligt søde mennesker, som har sendt hilsener. Men nu skal vi som sagt til det hele handler om dem, som skal skabe resultaterne med ben og med hoved i år. Vi skal se den første rytter.
give en hånd til Oliver Søndergaard. Nå, Oliver. Vi har snakket om, en del af det her, det er også medietræning. Ja. Så de næste tre kvarter, der laver vi det her dybdeborende interview. For at høre lidt om din karriere og hvordan det skal se ud fremad. Du kommer fra Team Mascot. Ja. Ja. Hvad tænker du på udviklingen i år? Hvad for nogle ting skal du have lagt på? Jamen først og fremmest så vil jeg gerne forbedre min enkeltstart, for det er et punkt, hvor jeg har haltet i samtlige de år, hvor jeg har kørt cykelløb. Og ja, så bare blive stærkere og bedre cykelrytter og mere udenhold. Jeg har hørt det der med enkeltstart, det hænger også sammen med, at hvis man er god til at strække ud, så sidder man bedre på den der enkeltstartcykling. Og jeg har hørt lige om lidt, så er der jo træningslejre, og de skal på Pinehus her, og så skal de til Spanien. Hvor der så helt ekstra noget i år kommer til at være noget yoga. Jamen, det lyder da spændende. Det her skal lige høre noget om. Det er nok ikke lige vores stærkeste kort. Så havde du ikke skiftet fra Mascot, eller hvad? Nej, så er jeg sgu nok blevet. Men resultatmæssigt, er der noget, du håber på? Er der nogle ting, som du kan se, at du kan blande dig i? Jamen, som, nu er det jo mit første år her på scenen, så det er lidt svært for mig, og synes jeg, at sætte nogle deciderede mål for, hvilke resultater jeg gerne vil have. Men, så jeg synes, at min mål skal være først og fremmest at opfylde de roller, jeg får. Og så forhåbentlig få lov at køre min egen chance på et tidspunkt. Super. Held og lykke med det. Tak skal du have. Og vi er klar til den næste rytter. Giv en hånd til Mads Andersen. Du får lige trænet noget teknik også. Ja, det bliver der jo brug for. Men altså, det er også bedre at styre her, end det er lige fra målstregen et eller andet sted. Det ved jeg næsten ikke. Det er ikke sikkert. Jamen Mads, gode resultater sidste år. Og du er lidt kendt som den der dieselmotor, som bare kan tons. Hvad håber du på i år? Jamen, jeg håber helt sikkert på at komme ud og vinde nogle flere cykelløb. Nu fik jeg ligesom slået hul på byllen sidste år hen mod slutningen af sæsonen. Både med det jysk-fynske mesterskab, men også tæt på og næsten til U23 DM, hvor jeg bliver fire, hvor jeg sidder der, hvor guldet skal deles ud, men der var lige nogen, der var lidt heldige at komme og sidde der, så der må jeg jo prøve igen i år. Jeg kan mærke på dig, at det er også noget, som du, altså du har også den her agerighed. Altså, du var lidt bitter over, at du ikke fik kom på podiet der, altså den der agerighed, kan du bruge den til at komme helt til tops? Ja, fordi det er helt klart det, der drevet mig til at give den alt, hvad den har i år. Investere alt tid i min hverdag, og ja, alt hvad jeg gør til hverdag, gør jeg for at nå de mål, som jeg har i år. Og ja, det er både som TU23 DM og de løb her i foråret, Grand Prix Herning, som jeg glæder mig rigtig meget til at køre. Så der skal bare optimeres? Ja, det skal jeg da. Det skal være i år. Super, det håber vi på. Tak skal du have. Hej med jer på Team Colequick. Det er altid spændende for mig som professionel cykelrytter at følge med i, hvad I går og laver, både på de danske og de udenlandske landeveje. Fordi at det er jo netop mange af jer, der skal være fremtiden for dansk cykelsport. Og det er jo jer, der drømmer om og en dag at komme til at køre på de største professionelle cykelhold. Og specielt i år, hvor vi har turen i Danmark, der er der også mange af jer, der får mulighed for at se på tætteste hold, hvordan det er måske at være med Tour de France og sparke endnu mere liv i drømmen om en dag selv at være med der. Senere på året skal vi også køre på PostNord Danmark rundt, som kommer igennem Skive, hvor jeg ved, at jeres hold er baseret. Og jeg er ikke i tvivl om, at mange af jer, der kører på holdet, I vil give den en ekstra skalle den dag, hvor at PostNord Danmark rundt passerer Skive. Fordi at det er noget helt specielt at køre på hjemmebane, ligesom det bliver for de af os, der er heldige nok at være med, når turen til sommer skal køres i Danmark. Jeg ønsker jer en rigtig god sæson,
Og så ja, kan det ikke understreges nok vigtigheden af et hold som jeres bliver ved med at arbejde hårdt og bliver ved med at give støtten til de talenter, der er på holdet. Fordi det er dem, vi skal bruge i fremtiden, når vi alle sammen skal se Tour de France i fjernsynet. Held og lykke. Giv en hånd til Frederik Bjørn Sørensen. Jamen, Frederik. Ja. Hvad skal der ske i år? Ja, helt klart forbedre mig som cykelrytter. Nu kommer jeg op og skal køre mod de store, så det bliver da helt klart hårdt. Og du kommer fra Carl Ras. Ja. Og skifter til Cole Quick. Hvorfor lige Cole Quick? For mig at se, så er det rigtige sted at være, hvis man gerne vil udvikle sig på den store scene. Altså, nu har du muligheden for at rose dem helt vildt og skabe en god, godt grundlag for starten på sæsonen. Hvad tænker du, hvad er det, du kan lære her? Helt klart lære de ældre og rytter, og også af sportsdirektørerne. De fire, der er tilknyttet. Mm. Og hvis vi snakker sådan lidt om ryttertyper og sådan noget, har du selv fundet en eller anden kategori, hvor du ser dig selv, hvor du har dine styrker? Jeg tror egentlig, jeg er meget allround. Så sådan lidt fanart, du kan vinde det hele? Ah. Nå? Det vil jeg nu ikke sige. Godt. Jamen, held og lykke på holdet i hvert fald. Tak for det. Og vi kan også lige give en hånd til Ip. Han er ved at blive bedre og bedre til det der. Lukas Lund. Velkommen til her på scenen. Endnu et talent fra Team Mascot. Det er rigtigt. Hvad er det, de er gode til dernede i Silkeborg, siden at der bliver produceret så mange talenter? Det ved jeg ikke. Jeg synes, der er rigtig god sådan forståelse af, når man er ung, og hvad man har brug for som unge rytter. Både personligt og også, hvordan vi udvikler os som cykelrytter. Mm. Og udvikling, det er også noget, man snakker om, når man er på Cole Quick, som jo er gode til at sende folk videre til endnu større hold. Hvad er dine drømme sådan om fremtiden? Altså kortsigtet er det bare at blive en bedre cykelrytter, tror jeg. Blive stærkere og klogere. Ja. Og så på længere sigt, så vil jeg selvfølgelig gerne på World-turen, men der er forhåbentlig nogle år til. Det ved man aldrig. Lige pludselig, der er jo nogen på 19, der lige pludselig kører der. Jeg tænker på, I er mange unge, nye talenter og sådan noget. Hvordan tror du, at man kommer til at indrette sig, altså finde rollerne på holdet? Man kender jo cykelsporten, men skal også være en hård nyser for at komme frem. Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg tror personligt, så tror jeg også bare det med at finde min plads på holdet. Og så finde ud af, hvad jeg er bedst til, og hvad jeg kan gavne holdet med. Du virker lidt for rar, synes jeg faktisk. Kan det passe? Det kan godt ske. Er du en bandit, når der bliver kørt cykelløb så? Ej, jeg synes godt, jeg kan få lidt brede skuldre. Men, okay. Ja. Super. Ellers er en god dreng. Du må se, om du kan få dine brede skuldre ned i stolen der. Tak for det. Hi guys, live from UAE Tour. I wish you good luck at Cole Quick for the upcoming season. We still didn't forget that you brought us Jonas Vingegaard, and we are very very grateful for that. So Christian and all the team, good luck for 2022. I hope you get some wins and you find the new next Danish talents. Okay, ciao. En hånd til Frederik Muff. Og nu ved jeg, du er jo også lidt journalistisk interesseret. Du skal ikke stå og læse spørgsmål inden jeg... Ja, det er godt at være forberedt. Så har man en fordel. Det er rigtigt. Og det har du jo nogle gange også på enkeltstartcyklen. Det kunne være, det skulle være den, du har kørt ind på i stedet for. Ja, det er i hvert fald, kan man sige, der jeg har en af mine spidskompetencer. Og også noget af det, jeg håber rigtig meget at udvikle her endnu mere i 2022.
Men hvad vil du helst? Vil du helst vinde en enkeltstart? Du havde jo en superfin kronodestination i år, eller sidste år, ja, hvor du kører næsten lige op med Evenepoel og andre hårde gutter. Er det der, du gerne vil lægge dine kræfter, eller kan du også vinde et landevejsløb? Altså jeg vil ønske, at jeg kunne svare, at jeg gerne vil begge dele. Og det er faktisk også det, jeg rigtig gerne vil. Fordi det er fedt at køre stærkt på enkeltstarterne. Men jeg håber også rigtig meget at kunne gøre mig gældende i landevejsløbene. Og man kan sige, at de kompetencer, som er gode her på en enkeltstart, med at holde høj fart i lang tid, er også noget, som man kan bruge, når man er ude på landevejen. Mm. Og nu har vi jo set fire unge, beskedne gutter der, som bare kommer for at lære og sådan noget. Hvor er du henne i dit level i karrieren nu? Jeg er jo på et punkt, hvor jeg har et arbejde ved siden af, og man kan sige, der laver jeg ikke så meget, så er det meget rart, jeg kan lave lidt på cyklen, så det hele det ikke går op i at ligge på sofaen. Men jeg er på et punkt, hvor jeg stadig føler, at jeg har noget at give, og det er også derfor, jeg er her. Og jeg tror stadig på, at jeg kan tage et skridt videre, og det er også derfor, at jeg er glad for at være på Team Kotovik, fordi jeg føler, det er det rigtige sted, hvor jeg kan gøre det. Det ser vi frem til at se den her sæson. Jamen. Tak skal du have. Simon Bak. Simon? Yes. Fynbo? Det er rigtigt. Jeg har nogle gange tænkt på, hvor mange cykler egentlig på Fyn. Har du nogen at køre med derovre? Ah, det er sådan. I starten, der var der rimelig mange, men så begynder jeg lidt at sidde der lidt ude alene på landevejen. Mm. Men jeg synes, hvis jeg sådan starter med at skrive mandag, så plejer det som regel at være, at vi får en god gruppe om søndagen. Okay, det var meget godt. På den anden side, så kan man nå med lavbud i løbet af ugen. Ja, hvis det regner, det er solskinsruter, vi har på Fyn, så hvis det regner, så cykler jeg faktisk bare alene. Okay, det bliver man også stærk af. Det er jo det. Men du har også cyklet mountainbike, har været en del af det. Hvad skal du på Kolekvik? Er du så holdets nye bjergrytter? Jamen, det skulle man tro. Jeg ved det som sagt ikke rigtigt endnu. Fordi at, ja, som sagt, så har jeg cyklet landevej i et år, og det var sidste år. Så det bliver spændende at se, hvad for en ruttertype jeg egentlig er. Jeg vil sige, lige nu her, så er jeg sådan en all-round rutter, som også godt kan køre opad. Men altså, jeg er nok lidt tung i røven, hvis det bliver for stejlt. Mm. Jeg er ikke lige så tynd som Jonas Vingegaard, eller lige så let. Nej. Hvordan med at begå sig i feltet? Altså, når man kører mountainbike, så er man jo vant til at køre rimelig en og en. Hvad med sådan en stor felt, hvor der lige pludselig er 90 ryttere, der skubber? Ja, altså det var godt nok sådan lidt sidste år, der tænkte jeg, hold da op, mand. Altså, hvis jeg ikke havde teknikken for mountainbiking af, så var jeg i hvert fald rødt i asfalten, i hvert fald 50 gange sidste år. Så det var sådan lidt, hold da op. Det blev lidt spændende at se. Og det er også en af de ting, at der er rigtig vigtigt for mig at komme på Kolekvik, det er det der med at lære at sidde ordentligt i et felt. Det havde jeg utrolig mange problemer med sidste år, hvor jeg ikke sad rigtigt i finalerne, og nogle gange ikke kom til finalerne, fordi at jeg simpelthen bare sad og... Jamen, jeg sad jo ikke og sov, men jeg sad bare og tænkte, okay, altså, det er ham der, vi skal løje med, eller ham der, eller... Ja, det var sådan lidt svært, når man sad derude alene for cykling Odense, når man ikke havde noget hold at køre med. Så, men alligevel, så har du gjort det godt, og kommer garanteret til at gøre det godt på holdet her også i den kommende sæson. Tak skal du have. Hej Skive og Team Kolekvik. Andreas Odbjerg her. Jeg vil bare sige, at jeg håber, I får verdens bedste 2022. Masser af sejre. Og jeg glæder mig som et lille barn, der glæder sig til juleaften til den 16. august, hvor jeg kommer og ser på Snor Danmark rundt og hæpper på jer. Ses! En hånd til Brøgner. Jamen Nikolaj, nu har vi lige hørt, at der er nogen, der gerne vil lære noget. Der er nogen, der skal lære at sætte i felt, og der er nogen, der skal finde deres rolle på holdet. Skal du sådan være pædagog medhjælper her den næste sæson? Nu ved jeg ikke, hvor pædagogisk jeg har tendenser til at være, men jeg skal da gøre mit bedste for at se, om jeg kan lære nogle af de unge rytter, hvordan man kører cykeløb. Mm. Hvordan gør man det? Altså,
det kan jo være svært at råbe dem op ind i sådan et felt, hvor det hele det bimler og bamler. Ja, det kan det, men jeg må jo prøve at hæve stemmen lidt. Men ellers så handler det bare om at prøve at vise i dagligdagen i træningen om, hvordan man skal gebære sig og prøve at give de råd, jeg kan undervejs. Og hvad med dig selv og din egen karriere? Altså, der er også nogle resultater, som du stadigvæk er sulten efter. Det er da helt sikkert. Specielt DM i år, tror jeg, ligger rigtig godt til mig. Og selvfølgelig Danmark rundt med etappen den her Skive, tror jeg også vil passe mig personligt rigtig godt. Men altså, ellers så prøver jeg bare at gøre mit bedste for at hjælpe holdet og se, om jeg kan få nogle resultater for mig selv. Hvordan afgør man det der med, hvem der skal køre lead-out, og hvem der skal sidde hvorhen i toget? Altså, er det på dagen, man afgør det, eller er det i bussen på vej derhen, hvor du siger, at du godt vil vinde i dag, så du ligger nummer 3-4 stykker i det tog der? Ja, det er jo noget, vi vurderer sådan her, løbende hen i løbet af sæsonen. Altså, vi er selvfølgelig ikke i form på samme tid, alle os hurtige rytter. Og så skal vi jo øve det her, når vi skal på træningslejr til Spanien her om et par dage. Og så får vi et lidt klarere billede af, hvordan vi skal gøre det der i løbet af sæsonen. Men hvad er dine ambitioner? Jamen altså, mine egne ambitioner, det er jo selvfølgelig at gå ud og gøre det så godt, som jeg kan, og vinde de cykelløb, som ligger til mig. Og så tror jeg også, at der er rigtig mange andre på det hold her, som får muligheden for at vinde nogle cykelløb i år. Det håber vi. Tak skal du have. Hånd til Jesper Schultz. Jamen, velkommen tilbage, kan man sige. Jo tak. Hvorfor havde du lyst til at komme tilbage til Kolo Kvik? Det havde jeg egentlig, fordi jeg troede, at min karriere var over. Og ja, så stod jeg lidt, skal jeg stoppe? Hvad skal jeg ikke? Og så snakkede jeg med ledelsen, og så er vi så blevet enige om, at vi skal prøve at give det et skud, hvis det bliver godt igen. Mm. Ja, der var en skade sidste år. Ja, hvad var det, der skete der? Jamen, jeg styrtede i Tour de Bretagne i Frankrig og brækkede overarmsnoglen helt over. Og det er egentlig et brud, men den gav så flere komplikationer, end folk lige havde regnet med. Og jeg har sådan en nerveskade på min radialis nerve, som gør, at jeg har svært ved at holde mit håndled og styre mine fingre. Men de var klar på Kolo Kvik til at give mig chancen og tiden, og det håber jeg kan give igen. Mm. Hvordan ser det ud med skaden nu? Altså, hvor meget kan du skifte gear? Det er ikke godt endnu, men der er også lige et stykke tid til. Der er lige et par uger til sæsonstart, så må den ikke. Jeg håber, det bliver godt igen. Og hvis nu, at du kommer helt op til fordoms styrke, så er du lige pludselig i en position, hvor du måske i forhold til de forrige hold, du har kørt på, så får du muligheden for at køre for nogle sejre. Ja, det er helt sikkert. Det er også, altså, det er også motivationen ved det, at det er et åbent hold. Det er et hold med mange talenter. Og, altså, hvis du kører stærkt, så kan du køre mere om sejrene, og folk støtter hinanden på hold. Og der er ingen tvivl om min motivation for at komme tilbage og vise, at det var træls at slutte på et brud, og det havde jeg ikke lyst til, så det er derfor, jeg står i dag. Breakups, de kan være rimelig dårlige, ja, det så nu skal du have mended the woods. Ja. Jamen, velkommen tilbage, vi er glade for at se dig. Jo, tak skal du have. Hej alle sammen i Skive. Nu sidder vi her i Italien på farten som altid. Ja. I kan se, at bilen er fuldstændig fyldt op af cykler og barnevogn og det hele. Så vi er sådan nogle nomader, der bare kører rundt i hele Europa. Mm. Og lige nu, der forbereder Jonas sig til Tirreno. Så vi har lige set en etape her. Så vi håber at krydse fingre for, at han kan klare det godt der. Yeah. Og Frida, hun er med på tur og en trofast fan. Så vi håber, I hygger jer til præsentation. Og jeg håber, I får en god præsentation og et godt et godt år på cyklen. Og vi savner jer. Det gør vi.
Og vi håber, I får en rigtig kold øl. Det kunne jeg faktisk godt drikke lige nu. Det gør I nok. Vi ses! Vi ses. Kan du vinke, Frida? Ja. Skide godt. Hej hej! Hånd til Jeppe Pallesen. Jamen Jeppe, det har jeg jo glædet mig til det her. Ja. Ja. Fantastisk sæson sidste år. Ja. Jeg skal nok holde den. Nå, okay. Ja, det vil jeg sige. Ja, ikke også? Ja. Slovenien, hvordan var det? Det var meget sjovt. Det kan man også godt sige. Det var spændende at prøve og give den gas med nogle af de helt store. Så det håber jeg selvfølgelig, at jeg kan igen i år. Det er det, jeg arbejder på. Jeg kunne gøre det samme igen, så det må vi se. Hvordan arbejder du på det? Altså, har du noget, du kan lægge om på i forhold til sidste sæson? Jeg har jo selvfølgelig noget erfaring nu, kan man sige. Det giver lige noget andet, end man har prøvet det. Og ligesom også sidde i situationen, hvor man ligesom skal køre med de helt store kanoner, så det vil jeg gerne prøve igen. Det kan du godt forstå. Det er noget af en oplevelse, så ja. Ja, og nu så vi jo lige en hilsen fra Jonas Vingegaard. Hvad drømmer du om? Altså, hvor fedt kunne det være at få lov til at køre med i de helt store løb? Jamen, det vil jeg selvfølgelig gerne kunne gøre på hverdagsbasis. Det er jo ikke nogen hemmelighed, så... Men der skal arbejdes for det, hvis man skal blive professionel, ligesom Jonas, ikke? Så ja, så det må man bare blive ved med. Og det regner vi med, at du gør på Cole Quick i den næste sæson. Tak for snakken her i hvert fald. Ja. Sebastian Tungisi. Sebastian, sidst jeg så dig, der var du noget længere heroppe i hvert fald. Er du blevet hurtigere med det hår der? Jeg er i hvert fald smidt tæt på et halvt kilo, så jeg håber, jeg kan køre bedre opad. Der er mange måder at trimme sig på. Ja. Ja. På din rytterprofil inde på hjemmesiden, der skriver du, at hvis du ikke cyklede, så var du ejendomsmægler eller dyrepasser. Det er længe siden, jeg har sagt det. Oh, okay. Men det havde jeg en drøm om dengang, inden jeg begyndte at cykle. Ja. Jeg kunne godt lide dyr. Ja. Ja. Og hus, tydeligvis. Ja. Så dyr i hus kunne være det helt optimale. Zoologisk have. Noget forhåbentlig cykelrytter, men ja. Nok nummer to og nummer tre. Okay. På listen. Og hvis nu du skal blive sådan en af de der cykelryttere, som får rigtig mange penge for at cykle, hvad skal der så ske i år? Så skal jeg i hvert fald køre stærkere, end jeg har gjort før. Og lave lidt flere resultater. Men det håber jeg også på at kunne. Ja. Og hvordan gør man det? Altså nu har du fået lidt mere rutine og sådan noget, men er der også noget fysiologisk, som du kan ændre på? Ja, det er klart, man kan øge sin træningsvolumen, og nu er jeg også blevet over ældre og vokset lidt mere, og det gør forhåbentlig, at jeg kan køre lidt stærkere på cykel. Har du ændret på din træning? Ja, jeg har faktisk skiftet træner, og havde brug for lidt forandring og prøve noget nyt og udfordre mig selv lidt. Og det er en træner, som har trænet en anden fra Silkeborg før. Kan det ikke passe? Og det skal jeg ikke kunne sige. Nå, okay. Det ved jeg ikke. Har han ikke haft Fuglsang? Eller... Jo, det har han faktisk. Ja, det er rigtigt, når du siger det. Men hvad er det? Altså det der med nogle gange at skifte træner, hvad kan det give? Altså er det et andet perspektiv? Det kan i hvert fald være med til at lære en selv bedre at kende. Og det handler meget om at finde ud af, hvad der fungerer for den enkelte person. Og i mit tilfælde mig selv. Og det er så det, jeg er i gang med nu. Og det, du også skal i gang med, det er at køre løb. Er der nogle løb her i foråret, som du ser specielt frem til? Jamen, vi er modsat de sidste par år, så kan vi faktisk komme ud og køre cykelløb i udlandet, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Og der er vi har nogle gode løb i foråret. Vi har blandt andet U23 Lies Bastogne Lies med Cole Quick. Og vi har også det løb, som gav Jules dødsstød sidste år. Tour of Bretagne regner jeg også med, at vi skal ned og køre nu her i foråret, så det bliver også rigtig sjovt. Bare du ikke vil der. Forhåbentlig ikke. Nej, det regner vi ikke med. Vi regner med, at du kommer først over stregen i stedet for. Tak skal du have.
aften i Skive. Fra DSU's side vil vi gerne ønske til at lykke med endnu et år med et UCI-hold på højt internationalt niveau. Lige netop i de her år, der er, har Danmark plus 20 World Tour-ryttere rundt omkring i verden. Og når vi ser på den udvikling, der har været i dansk cykling, så kan vi jo ikke undgå at kigge på Team Kolokvik. I har været med i rigtig, rigtig mange år, og der er ingen tvivl om, at den betydning, I har haft for dansk cykling og det internationale niveau, som I har nået, den har været kæmpestor. Så vi er rigtig, rigtig glade for det samarbejde, vi har med jer, og den betydning, I øvrigt sætter på dansk cykelsport. Det sker jo fra Skiveegnen, og lige netop Skive er jo målby for en PostNord-etappe i august måned til sommer. Og der håber vi selvfølgelig rigtig meget på, at det bliver en lokal rytter fra Team Kolokvik, der vinder etappen. Vi glæder os i hvert fald rigtig meget til at komme til Skive Kommune den 19. august og følge både start og mål i Skive Kommune. Kan I have en forrygende aften. Hej. Mads Østergaard. Jamen Mads, jeg har jo spurgt nogle af de andre ryttere før, men det er jo lige så relevant med dig at spørge om, hvad er det, hvad skal der ske i år, hvad for et lag skal der på? Det var jo godt sidste år i Herning, blandt andet. Lige ved at være godt i på stammen rundt. Ja, det er helt enkelt næste år. Der skal lige, 5% mere på over det hele. Hvis det lykkes, er jeg også sikker på, at så er det forhåbentlig Kolokvik, der hjælper mig til at komme skridt videre. Så det er klar forhåbning og målsætning for den sæson, der kommer nu. Og det der skridt videre, hvor skal det være henad, hvis du kan få lov til at sætte et drømmescenarie? Jamen, det ved jeg egentlig ikke. Jeg synes, det er mange steder. Altså, nu har jeg kørt lidt forskellige steder. Jeg startede jo sådan set på klubhold i Herning, kommer så på Kolokvik. Det var mit helt store mål dengang. Så det er ligesom om, at jeg synes, at det skridt med at have en målsætning om at blive det der, så lige det der målsætning nu at blive fuldtidsprof for måske lige at kunne lægge dæk på, det er, hvor det er henne, det må vi tage til den tid. Mm. Tag os lige lidt igennem, hvad hedder det, sejren i Herning sidste år. Hvad er det, der gør, at du lige får tvunget dig over stregen der før konkurrenterne? Jeg tror endda, der er sådan en god video fra taktikmødet inden, hvor Moberg siger, at jeg for en gang skyld bruger hovedet, så kan jeg også vinde i morgen. Og så ender det jo egentlig med, at jeg kører udefra sammen med Magnus Berg-Klaris, hvor vi får det der hul, og vi begge to giver den alt det, vi har. Og så på stregen der lykkes det jo lige nøjagtigt med meget få centimeter. Så det var fantastisk dag, et fantastisk hold til at hjælpe det hele, det gik op i en høj enhed. Hvad betyder det nu, tror du, at du har vundet, altså du har noget på listen? Altså gør det så, at når man så sidder derude, måske i en afslutning, og så kan man være lidt mere klog og slappe lidt mere af? Om det er helt sikkert. Jeg synes måske ikke så meget, at det at have haft den sejr, der nu er mere det der med at have kørt på et hold, hvor vi bakker hinanden op. Altså den erfaring, det giver, det er helt, helt tydeligt, at det giver noget helt andet, når man kan se finalerne og læse dem lidt bedre. Hvordan får du erfaringen fra dine medrytter? Altså hvad de kan hjælpe med? Der er nogen, der er lidt mere erfaren end dig, og nogen også på dit niveau, sådan rutinemæssigt. Jeg så egentlig, det vigtigste er, at vi alle sammen har hinandens ryg, og vi bruger hinanden. Så er der selvfølgelig nogen, vi har nogle lidt ældre ryttere, som jeg har haft rigtig meget glæde af, til hvor de har kunne hjælpe mig derude. Nu håber jeg selvfølgelig også, at jeg vil have den erfaring, og det mener jeg også, jeg ved, hvor jeg også begynder at kunne lære dem, der kommer ind nu lidt. På den måde, men jeg tror alt i alt, så det vigtigste det er bare, at når vi sidder, om det er 6 eller 12 mand op i et cykelløb, så tror vi alle sammen på hinanden. Fedt. Det er godt at høre, og vi glæder os til at se jer i holdsamarbejde her den næste sæson. Tak skal du have. Jamen, det bliver helt sikkert rigtig godt. Og som jeg lige kan se, så er der faktisk en stol tilbage til dig. Det var heldigt nok. Ja, det må man sige. Er du glad for at få en plads på Kolokvik i år? Ja, det er en stor mulighed, og jeg takker gerne ja til den tro, der er på mig. Mm.
Hvad er det, du kan byde ind med i truppen, tænker du? Jeg hørte lidt fra nogen i truppen, at du faktisk havde slået Kolokvik godt og grundigt et par gange sidste år. Er det så derfor, at så køber vi dig i stedet for at konkurrere med dig? Ej, jeg tror, at det er lidt noget andet end det. Jeg har også haft en idé om, at jeg skulle fremme min udvikling. Og ja, hvad kan jeg sige? Altså, der er ikke noget andet bedre sted i Danmark at udvikle sig end på Kolokvik. Det lyder meget godt. Det synes jeg. Så er det et rigtigt hold, du er kommet til. Men er du, hvis vi skal snakke ryttertyper, kan du det hele, eller hvor er vi hen? Ja, det tyder det på lige nu. Men jeg vil gerne prøve at udvikle mig endnu mere og have så bred en palet som muligt. Og jeg tror også, det kan hjælpe Kolokvik på mange måder, at man ligesom har flere kort at spille på, også på én rytter. Det kan gøre mig lidt uforudsigelig i løbene, så jeg regner med at fortsætte med at udvikle mig. Har du nogle af de danske løb, hvor du tænker, så i år, der får du lidt mere støtte fra et hold, og så kan du komme lidt længere frem? Jamen, jeg får meget støtte på det her hold, og jeg er også klar til at give det tilbage, når jeg kan, men der er selvfølgelig DM'erne, dem glæder jeg mig til, og så er der altid et løb som GP Herning, og så er der et par Danmark rundt. Jeg ved dog ikke, om vi skal køre nogle af de løb endnu, men jeg håber da, jeg får lov til at køre, og så kan jeg hjælpe Kolokvik med forhåbentlig at komme et godt resultat hjem. Det håber vi også. Tak skal du have. Der er ikke nogen tvivl om, at dansk cykelsport er afhængig af danske kontinentalhold. Og således også af Kolokvik. For det er ingen danske kontinentalhold, ingen danske store stjerner. Og Kolokvik, jeres hold, er jo sådan set det seneste eksempel på et dansk kontinentalhold, der har skabt en af de største stjerner i dansk cykelsport i Jonas Vingegaard. Så allerede det skylder vi jo et stort tak for, fordi selvfølgelig er det også Jonas Vingegaards fortjeneste. Han har udviklet sig selv, men han har fået den hjælp, der skulle til på Kolokvik. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvem den næste Jonas Vingegaard bliver, fordi gå ud fra, det er det arbejde, I er i gang med i Kolokvik i øjeblikket at udvikle de næste store talenter. Det håber jeg i hvert fald, fordi så kan vi få de store danske stjerner. Jeg har jo været så heldig at få lov til at kommentere et par af de danske cykelløb sidste år, og har set, hvor virkelig fedt I kører cykelløb på Kolokvik. Der er sådan en lille smule quickstep over jeres taktik, har jeg lagt mærke til. Det er køreløbende forfra, det er aggressivt, det er altid at være i overtal. Det synes jeg er en fed måde at køre cykelløb på, og jeg håber bare, I bliver ved i 2022. Ha' en rigtig fed sæson. Jeg holder øje med jer. Så har vi alle rytterne på scenen, og hvis I lige kigger lidt ned, så er der en lille pose, som I faktisk godt må pakke op for. Og samtidig så vil jeg byde Jesper Bak op på scenen, en af Kolokviks sponsorer, og som der nok er nogen, der kan se på posen, så står der Bak Optik. Optics. Det er Nordsjælland. Og hvis du ikke kan læse det, så kender jeg en optiker. Ah, det er smart. Jamen, vil du komme lige over til det? Så smukt. Velkommen til. Og Jesper, du har jo en brillebutik i Hellerup. Det har jeg. Hvorfor kan du så tænke dig at være sponsor for et cykelhold i Skive? Der er jo tusindvis af nær sammen. Der er hundredvis af optikerforretninger rundt om i landet. Og vi laver jo stort set det samme. Men jeg tænkte, at hvis jeg skal ligesom gøre opmærksom på mig selv, så kunne jeg godt tænke mig at gøre det på en måde, som de andre ikke gør det. Og i løbet af de her små 10 år, der er gået, så er vi ikke bare landets største, men vi er Nordeuropas største Oakley-forhandler. Så selvfølgelig skal jeg også være med det bedste hold i landet. Så det er egentlig derfor, vi står. Ja, og du har en brille, vi lige skal se. Ja, det har jeg. Med i posen. Og det er jo blandt andet det her med, at vi er en af de eneste, der kan lave custom. Så vi har selvfølgelig lavet en ordentlig brille til drengene. Det skal passe til tøjet. Og da de har vundet alle de løb, som de har sidste år, så er det selvfølgelig også noget guld involveret. Det er lidt bling-bling. Kan vi lige se dem på? Vi kører lige et hurtigt modeshow. Det er fucking Lians. Giv en også drengene.
Og Jesper, jeg ved, du er jo en travl forretningsmand, der har bare gang i den butik derovre i Hellerup. Får du overhovedet tid til at se nogle cykelløb? Ja, det synes jeg, jeg gør. Det synes jeg helt bestemt, jeg gør. Jeg er selvfølgelig selv ud og køre mig en lille tur i ny og næ, men at stå helt så skarpt som drengene derovre, det har jeg desværre ikke tid til. Men jo, det gør jeg. Helt sikkert. Vi må håbe, du kommer ud og ser dem vinde med de briller, der er på. Helt sikkert. Tak skal du have. Tak for det. Nemlig, og så skal vi... Så har vi altså alle rytterne her for dette års Team Colequick præsenteret, men vi har en rytter mere i ærmet. Eller, han cykler stadigvæk. Giv en hånd til Frank Høj. Tak. Jamen, Frank, jeg vil sige næsten nærmere præsentation er unødvendig, undtagen måske for de her unge mennesker, der sidder om bag. Altså, jamen, jeg har faktisk bemærket det efterhånden, når man er ude at holde foredrag. Hvis de er lidt for unge, så ved de sgu ikke, hvem man er mere. Så er I ikke fjernsyn i 90'erne, eller hvad skete der? Altså? Måske er der nogen af jer, der har kørekort. Altså, jeg sagde til min kæreste, da vi gik ind, hold kæft, hvor ser de bare unge ud, rytterne i dag. Altså, jeg tror sgu ikke engang, de har kørekort, men jeg tror bare, det er mig, der åbenbart er blevet... Blivet ældre med tiden. Jamen, du ser ikke ældre ud i hvert fald. Tak. Nej. I 2010 satte du cyklen i garagen? Ja. Cirka deromkring? Ej, ja. Altså professionelt. Ja. Og blev sundhedscoach efter et par år? Ja. Ja? Ja. Det der med at sætte cyklen i garagen og sådan noget, hvordan var det? Altså, der er jo nogen, der snakker om det her hul, man kan falde i, når man stopper som prof. Hvordan klarede du det? Jamen, det er jo mærkeligt at stoppe med at cykle, og så skulle cykle for ikke at vinde mere. At man egentlig bare kan cykle for sjov, men det er jo også en mega befrielse. Og jeg tænker, at nogle af de her drenge, de har jo trænet hårdt hele vinteren. De har været på træningslejre og kørt på forsende veje i Danmark. Men nu tager de så til Spanien, hvor solen skinner, og de hygger sig og får massage og hygger og... får alt det, de skal spise, og der er en vogn, der kører bag ved dem hele tiden. Hvordan var det, da du kørte vintertræning i dine unge dage? Med, ja, hvad snakker vi? 30 år? For 30 år siden? Ja, egentlig startede jeg jo som 9-årig, så der er vi helt tilbage i 80'erne. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan huske de der isvintre, vi havde i 80'erne. Det var dengang, de isbrydere, de stadigvæk var der. Ja, faktisk. Men det har jo ikke ændret sig. Man træner jo... man skal jo også træne om vinteren. Og det ved jeg, det er de her drenge jo også gjort. De har været i udlandet, de skal til udlandet, de skal til Spanien, de skal ned og have pusset formen af. Der er jo dårligt mere end 14 dage til, at sæsonen starter. Og der er jo ikke noget, der har ændret sig i, at det tager for en grundform cirka 6 uger at bygge en rigtig, rigtig god form op. Og det er jo bare at tælle baglæns altid, hvornår man skal toppe. Så alt afhængig af, hvornår de her drenge skal toppe, jamen, så er de jo også inde et eller andet sted i det her regnestykke. Så der går tingene lidt ligesom i ringen. Mm. Nu sidder de jo og drømmer om at få store sejre og sådan noget. Du har kørt alle tre Grand Tours, du har kørt OL 2 gange. Kan du passe, at det løb, der lige har kørt, ligesom inden? Vandt du det? Ja. Ja, det vandt du også. Ja. Hvad tænker du selv tilbage på, som var det noget af det største? Jamen, det er jo noget svært noget, fordi det at vinde cykeløb, det er jo ikke altid, man vinder, fordi man er den bedste. Så noget af det, der faktisk står nok størst for mig, det er ikke nogle af de cykelløb, jeg har vundet. Jo, det er mega fedt, blandt andet, da jeg blev dansk mester. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Men for eksempel det sidste år, jeg kører, hvor vi vinder, hvor jeg siger, at vi vinder, for det var jo holdet, det var Saxo Bank, men hvor vi havde en plan, vi skulle ud af Fabian til at vinde, hvor han både vinder Flandern rundt og Paris-Roubaix. Det er jo noget, man virkelig bliver stolt af. Så det er jo noget af det største. Så er der OL, som du nævnte, en 6. plads, som jeg selv var meget stolt af. Men det er jo igen det her med, det er jo ikke det her nødvendigvis at vinde, der altid er det største. Nogle gange er det at være del af et hold, nogle gange så er det bare at toppe den dag, man gerne vil toppe, at man så ikke fik resultatet. Så er der stadig en eller anden form for sejr i det. Så det er jo det her med at sætte sig de her mål, men det er meget diffust, hvad det er, der gør en glad og tilfreds, når man er kommet hen over stregen. Hvis vi tager lidt fat på det der med at snakke om hold, du kørte på 10 forskellige professionelle hold. Du var lidt rundt.
Ja, det var jeg. Og hvad hedder det? De her drenge, de snakker også meget om holdånd, og at de hjælper hinanden, og de skal lære hinanden og sådan noget. Hvad synes du, der skaber et godt hold? Nå, men det, der netop skaber et godt hold, det er jo det her med, at man har tillid til hinanden, at man er i stand til at improvisere derude, køre løbende forfra, altså tør tage de her chancer, tør køre dem forfra af. Faktisk, at man giver lidt slip på det her med, at man er bange for at tabe. Og så er det også det, når man kører som et hold, så sandsynligheden for, at det er en af de 12, der vinder, når de kan finde ud af at køre sammen, den er jo stor. Om det så bliver den ene rytter den ene dag, eller den anden rytter den anden dag, det er jo egentlig lidt hip som hap, men når du går ud og kører som et hold, og virkelig kan finde ud af det, så er sandsynligheden også bare meget større for, at det er en af drengene, der går ud og vinder. Men er det også en lidt naiv indstilling? Altså det der med, som jeg ser cykelløb nogle gange, så er de nødt til at pakke en enkelt mand ind, sørge for, at han kommer så tæt på målstregen som muligt, så han kan blive fyret af. Altså, hvad er taktikken i dag, tænker du? Altså det der med, skal man køre som et hold, og så se, hvem der har de bedste ben på dagen, eller sidder der en eller anden for Movistar nede bag i bussen og siger, at vi kører for mig, fordi jeg er den ældste? Jamen, det er utroligt forskelligt, for det handler også fra hold til hold. Nu nævner du selv Movistar. Altså, de er typisk et hold, der går ud og har en plan, inden de starter. Quickstep, de laver et festfyrværkeri for start af. De har muligvis også en idé om, hvem de gerne vil køre finale for. Hvis vi går faktisk bare, ja, jeg kan ikke lade være at tænke over det, der Mads Petersen selv bliver verdensmester. Han er jo egentlig også bare en hjælperytter, som skal ud og gøre løbet hårdt for Fuglsang og Valgren. Han kører bare så stærkt, så han holder hjem og bliver verdensmester. Men hvis man skal gå tilbage til, hvad den rigtige måde at køre cykelløb på, så bliver der svar skyldig. Jeg ved det ikke. For mig er den rigtige måde at køre cykelløb på, det er den måde, man selv synes, der er sjov. Og hvis man synes, det er sjovt at gå i udbrud og se, om det er den ene eller den anden, der vinder, så er det sgu det, man skal gøre. Hvis man synes, det er rigtig sjovt at pakke en enkelt rytter ind og have alle æggene i en kurv, så er det jo det, man skal gøre. Man skal også kigge på, hvem er man selv som rytter temperamentsmæssigt, fordi så skal man også søge hen på de hold, hvor det passer med temperamentet på de taktik, de oftest kører. Jeg ved godt, hvad jeg selv godt kan. Jeg kan godt lide lidt ligesom, ja, Quickstep-drengene her bagved. Det her, du vil kalde en cowboy-taktik, det er bare ud over stepperne, og så lad være at tænke så meget over konsekvenserne. Mm. Men du prøvede jo både, du kørte på US Postal, du kørte nogle franske hold, Francher de Sjø, du kørte danske hold. Ja. Hvad passede bedst til dig, synes du? Jeg kunne rigtig, rigtig godt lide faktisk at køre hos Bjarne Riis, men det var den struktur, der var i træningen på træningslejrene, det her med, at vi begyndte at have kokke med ude til løben, så vi fik ordentlig mad og sådan noget. Altså den meget sikre ramme, der var rundt om holdet, kunne jeg rigtig godt lide hos Bjarne. Og så det, at man kan snakke dansk, det er jo altid en fed ting. Da jeg startede for så mange år siden, der var der jo ikke nogen danske hold, der skulle du ligesom til udlandet. Og dengang var danskerne faktisk heller ikke i specielt hold kurs, så du var sådan egentlig en lidt en enlig svale på de udenlandske hold. Så der er jo noget, der virkelig har ændret sig, at man kan køre på et dansk hold, og man kan komme rigtig langt på et dansk hold. Og danskerne har fået et super godt ry ud i det professionelle cykelfelt. Mm. Og danskerne er også meget forskellige. Vi kunne se Jonas Vingegaard sendt fra herfra med, som bjergrytter, Mads P., som brostensrytter. Han er så klassikerrytter. De her drenge, der er nogen, som ikke rigtig er formet endnu. Hvordan finder man ud af, hvad der ligger til en? Hvad lå til dig, synes du selv? Jamen, det er jo igen en sjov betragtning, egentlig når du bringer den op. Jeg kan huske, jeg boede selv i Belgien hos en stor cykelrytter, der hedder Michel Pollentje. Er der nogen af jer, der kender ham? Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg kan fortælle, at han har vundet Italien rundt, han har vundet Flandern rundt, vundet en masse store cykelløb. Jeg boede hjemme hos ham. Og han var så sportsdirektør på det her hold en dag. Det var så som amatør en dag, så skulle vi ud og køre. Det regnede. Så siger jeg, ej, fuck, det regner. Jeg gider sgu ikke køre cykelløb i regnvejr. Og så kigger han fuldstændig målløs på mig og siger, det er sgu da mærkeligt. Du laver sgu da altid dine bedste resultater i regnvejr. Og det havde jeg aldrig selv tænkt over. Mm. Og derfra der ændrede det sig sådan, så hver gang det regnede, så var det bare sådan, yes, nu skal vi ud og køre i regnvejr, fordi så vinder jeg. Altså du ved, den der. Nogle gange har man også brug for en, der kommer udefra og siger, at det er faktisk sådan her, du gør det. Jeg tror nogle gange, man skal ikke tænke særlig meget over, hvad det er for en type rytter, man er. Fordi det kan også gøre, at man begrænser sig så let. Altså, hvis man er en sprinter, så tror man heller ikke, man kan køre op af. Nu
nævnte vi en allround-rytter, Van Aert, på et eller andet tidspunkt, der, altså, der både vinder bjergetappe i Tour de France, enkeltstart i Tour de France og massespurt i Tour de France. Han har jo tydeligvis ingen begrænsninger som sådan, men jeg tror også, man skal sgu passe lidt på med at sætte sig selv i bås. Man skal bare gøre det, man godt kan lide. Kan man godt lide at gå i udbrud? Kan man godt lide at stikke af på bakkerne? Jamen, så gør det. Kan man lide at køre enkeltstart? Jamen, så gå op i det. Nogle af jer, der nævnte lidt om det, jamen, jeg skal forbedre min enkeltstart. Bare tag det roligt, når du får den gule føretrøje en dag i et cykeløb. Skal jeg love dig, for at du kan køre enkeltstart, for så er du fandme motiveret. Det skal nok komme. Nu hører I efter, ikke også? Det er godt. Det er guldkorn, der kommer nu. De her rytter, ja, de skal jo snart tage fat på deres første løb i sæsonen. Hvordan tror du, at de kommer til at køre op imod de andre danske kontinentalhold? Altså, hvad er det, der kan gøre Kolekvik til et stærkt hold i Danmark? Stort spørgsmål. Kolekvik er et stærkt hold i Danmark. Altså, det er, ja, jo, det er jo indiskutabelt. Så allerede der er man jo foran lidt på point, fordi man har en mentalitet, at man ved godt, man kan. Der er også en kultur på holdet, hvor drengene forstår at samarbejde rigtig godt. Og det giver automatisk det her forspring. Så kan vi sige, hvem er det, der kommer tidligst ud og kører cykeløb? Hvem har flest løbskilometer i benene og sådan nogle ting? Hvem har det bedste løbsprogram? Kolekvik har også et godt løbsprogram. Det betyder rigtig meget til den danske sæson. Så jeg er da ikke i tvivl om, at Kolekvik bliver ved med at være ledende, også inden for cykling i Danmark. Og et af de steder, hvor de gerne skal være ledende, det er jo på Danmark Rundt. Gør en god figur i hvert fald. Jeg ved ikke, om du har set lidt på ruten. Du har været lidt udenlands og sådan noget, men om du lige har haft tid til at kigge på nogle af de spændende etaper, der kommer i år. Hvad tror du, at de kan gøre? Altså, tror du, de kan være med? Vi fik jo lige set den rundt omkring Skive der. Jamen, der er jo den, hvad skal man sige, den obligatoriske etape nede i Vejle. Den kender alle jo. Men man har jo altid en hjemmebanefordel. Man kan også komme ud som dansk rytter, så kan man jo gå ud for eksempel og se enkeltstarten længe inden den skal køres, når ruten er offentliggjort. Man har den her hjemmebanefordel, at man kender mange af de små veje, man skal ud på. Og den skal man benytte sig af. Og så skal man ikke være bange at gå op og spille lidt med musklerne bare en gang imellem. Om ikke andet, så kan man sætte lidt rav i det. Man skal markere sig. Dejligt. Lige det sidste her. Ja. Hvis vi skal snakke lidt generelt cykling. Mm. Du snakker om det der med, at lige pludselig så skulle du holde op med at cykle for at vinde. Så var det bare for at cykle. Du har været med til at skabe nogle koncepter med cykling for alle. Sundhedsting på cykel. Hvis nu vi kigger lidt ned over vores gode sponsorer her. Jeg ved, der er måske en del af dem, der skal ned til Spanien om 10 dage og cykle. Kan de nå at gøre noget? Er der lidt at gøre? Jamen, vi er jo tilbage. Man skal jo bare nyde det. Om du kører 20 km, 50 km eller 120 km, altså det er jo sagen uvedkommende. Man skal jo gøre det, man godt kan lide. Og det er vigtigt for en, at man kun kører de her 50 km, så man kan komme hjem til frokost, fordi det er det, man sætter pris på, så det er jo det, man skal gøre. Skal man absolut ud og prøve kræfter med et eller andet bjerg, jamen så gør det der for Guds skyld. Hader man at køre op ad bjergene, har ikke lyst til det, man synes, det er pisse sjovt at køre nedad, jamen så må man jo bide det sure æble og komme hen over bjerget, for man kan komme nedad igen. Ellers så får man bådskår, han har sådan en bil, han kører med, så plejer de at tage fat i stolpen der. Altså det vigtigste, og det er jo uanset hvilket niveau man kører på, det er, at man laver det, man synes, der er sjovt. Fuldstændig. Og med disse vise råd, ord, så siger vi tak til Frank Høj. Giv ham en stor hånd. Tak for det. Ja, tak. Så nærmer vi os slutningen på den her præsentation, men intet hold uden alle dem, der står rundt om. Vi skal have Staff, Kolekvik op på scenen. Alle sammen. Hver en. Ja, så skal I jo skynde jer lidt. Ellers går der for lang tid. Det er jo da utroligt. Og de kommer der. Må
Og der er nogen, der er lidt for generet til at komme op, eller hvad, så vi tager bare de fem sure mænd her i stedet for. Det er fint, nok. Og vi kan måske snakke lidt med dig, Moberg. Nu har vi hørt rytternes ønsker til sæsonen. Hvad håber du på? Jamen, det lyder rigtig godt. Det lyder som om, at de er klar på det samme som os. Og det er at kunne køre en masse gode cykelløb, og ikke mindst vinde dem. Og det er jo hele tiden det, vi har for øje, det er jo at skabe de her unge knejler her, som ikke har kørekort. Frank, jeg tror, de har fået kørekort, de fleste af dem. Men de skal ud og vinde nogle cykelløb, og så skal de blive stærkere, og de skal blive bedre mentalt, og de skal lære alle mulige ting af de lidt ældre drenge på holdet. Så det er vores målsætning. Og hvad for nogle cykelløb skal de starte med at køre nu her? Ja, de får lige to uger i Spanien, hvor de bliver tæsket igennem, og så tager vi en blød start i Danmark i Røde Kro, og så går det ellers løs med Tour de Loire i Frankrig. Et ugetabløb, samtidig med kører vi Liège Bastogne Liège for de unge drenge, og så kører vi Bretagne rundt bagefter en uge, og så kommer vi tilbage til Danmark og skal forhåbentlig se, om vi kan genvinde Grand Prix Herning og Fyn rundt, som ligger dagen efter, som vi så ikke lykkes med sidste år, men vi har en chance i sagen. Nu har du et pænt stort hold, et stort forråd af ryttere her. Hvordan bestemmer man, hvem der skal med til hvilket løb? Altså, det må også være en svær beslutning en gang imellem. Ja, det er meget svært. For det første skal man finde ud af, hvilken rytter man gerne vil have. Og så derefter så skal man til at vælge, hvad de skal køre løb. Og så er det så heldigt, at jeg har 3-4 andre, 5 måske. Der er også nogen ude på kontoret, som nogle gange har en mening om det. Og så er der nogen, der tager lidt en gang imellem i den kabale, og det skal jo løse sig alle sammen. Og de vil alle sammen gerne køre Danmark rundt, men vi kan kun have 6 med, eller Grand Prix Herning, og de her store løb, det vil de alle sammen køre. Men det vi siger til dem er jo, at de skal nok få lov at køre masser af cykelløb. Det de skal koncentrere sig om, det er at vinde løbene. Så skal de nok blive gode og blive endnu bedre. Det regner vi med, og det er det, der kommer til at kendetegne den næste sæson her. Ja, det synes jeg kendetegner, siden jeg dukkede op her ude i Skive for mange år siden efterhånden, at vi har fået skabt den her kultur, der gør, at vi kører for at vinde cykelløb, og vi kører for at blive ved med at tage de helt unge ind og gøre dem endnu bedre og forhåbentlig se dem i fjernsynet. Og så kan vi sidde og klappe lidt af det og være stolte af det. Så det er vores ambition, og det er det, vi skal blive ved med. Det er det, vi er gode til, og det kan vi også godt mærke rundt omkring med alle de her dejlige hilsener. Og der er også mange flere, vi slet ikke har set. Der er masser af mennesker, der ved, hvor stort stykke arbejde der ligger bagved, hvor mange kroner, ikke mindst. Og det er jo nogen her i salen, der også er med til at sørge for, at det her cykelhold, det kan blive ved med at stå i Skive. Og det er mega fedt for os at blive ved med at levere. For eksempel Jonas Vingegaard, de spørger alle sammen, hvem er den næste? Og så jeg har jo 14 eller 13, alt efter om, hvem er den, der ikke gider mere. Så det er fantastisk, og det er en stor ære at være med til. Super, tak skal du have. Og en stor hånd til staff her ved Team Colequick. Hvis I nu stiller jer om bagved. Så laver vi simpelthen sådan en lille, som afslutning, en fotosession, hvis der er nogen forældre eller noget lignende familie, der har lyst til lige at komme op og få taget et holdfoto, så er I velkommen til det. Så har vi staff som den store sorte mur bagved. I må gerne komme tættere på os. Og med det, så vil vi bare sige tusind tak for i aften på vegne af Team Colequick. Det har som altid været utroligt spændende. Utrolig dejligt at snakke med drengene, og bliver lige så spændende at høre og se dem i fjernsynet nu her, når de kommer ud og kører nogle cykelløb. Skal vi lige slutte med at give dem en stor hånd?